Ja. Nu har vi ligesom kigget på, hvor vi kan tage hen. Nu skal vi så til at kigge på, hvor vil vi gerne hen. Så vi skal ligesom have lavet en eller anden form for kriterieliste, som vi ligesom går efter for at få sorteret nogle af alle de her universiteter fra. For der er jo rigtig mange af de her partneruniversiteter, som er interessante, men vi er ligesom nødt til at ligesom komme ned, så vi kan fokusere vores tid på nogle ting. En af de første ting, vi kiggede på, det var ligesom rangliste placering af de her universiteter. Altså, der er QS Top Universities, som er en rangliste over universiteter rundt omkring hele verden, fordi vi vil gerne have en god kvalitet i vores i det her uddannelse her, og det her semester, og undervisning og så videre. Så det var en af de rigtig gode og rigtig store ting, vi ligesom gik efter. Men vær klar på, at de ændrer sig, de her kriterier, igennem processen. Og det med rangliste, det kan hurtigt ændre sig på grund af fagudbud. Så vi vil nok anbefale, hvis vi skulle gøre det om, så starte med at kigge på fagudbud på de forskellige universiteter. Fordi vi mødte nok 8 ud af 10 gange, så kunne man ikke sammensætte et semester med de fag, som man skulle have på det danske semester herhjemme. Ja, altså man skal have man skal have merit for 30 til SSS. Ja. Hvis man ikke kan det, så er det bare jo så er det ikke et universitet, der er interessant for dig. Så er der jo sådan nogle andre kriterier, som hvad for et klima kunne man godt tænke sig at komme ned til. Ja. Vi kunne jo godt tænke os. Ja, det er varmt. Det er varmt, men hvis man er til det kolde, så... Hvis man gerne vil stå på ski, tage til Canada eller Frankrig eller Sverige, Norge eller den stil, ikke? Men det kan I jo selvfølgelig finde ud af derefter. Ja. Vi havde også kriterier lige med fag og sådan nogle ting, der vi ville gerne have, at de underviste på engelsk. Fordi vi er ikke interesseret i, at der er undervisning på indonesisk eller malaysisk eller tysk for den sags skyld. Så det er også en rigtig stor ting for os. En anden stor ting, det er økonomien. Har man råd til at tage afsted? Hvor har man råd til at tage hen? Hvis man tager et samarbejdsuniversitet, som SDU har, så kan man i realiteten faktisk slippe rimelig billigt. Fordi at SDU betaler undervisning hele semesteret, så man skal egentlig kun betale for underholdning og bolig og mad og transport og sådan nogle ting. Hvorimod hvis det er selvarrangeret, så kan det være, I kan komme helt op og skulle betale 160.000 for et semester, alt efter hvad for et universitet I skal til. Så der kan I også sagtens få støtte fra staten, men igen, det er altid lidt sjovere og lettere, når det er et samarbejdsuniversitet. Der er rigtig mange ting, altså det er i hvert fald nogle af dem, vi ligesom er gået efter stille og roligt. Det er god kvalitet af undervisning. Selvfølgelig vi kan få et helt semester i fag. De underviser på engelsk. Godt klima. Og en anden kultur. Ja. Ligesom at komme ud og ligesom at opleve andre og finde ud af, hvordan man arbejder sammen med andre kulturer og så videre. Ja, prøve lidt andre traditioner, end man er vant til herhjemme. Og har man råd til det. Ja, har man råd til det. Lav et budget hjemmefra. Kom i gang i rigtig god tid, fordi at, igen, de her kriterier, de kommer til at være så dynamiske i vildt. Altså, så kom i gang og få det fikset. Ja. Fedt. Ja. Ses i den næste video. Ja. God vinter fremad. God vinter fremad. Spændende det.